Rengøring af Eversys Cameo. Vi skal bruge to rengøringsmidler. Det ene det er en rengøringsbold, som rengør kaffesystemet, og det andet det er rengøringsvæske, som rengør mælkesystemet. Men lad os komme i gang. Hold rinse-knappen inde i 5 sekunder. Så kommer der et nyt billede frem, om vi vil ønske at starte rengøringen. Det svarer vi ja til. Den beder mig om at tømme grumsbeholderen. Sæt den ind igen. Det gøres, fordi der kommer noget væske ned i grumsbeholderen, som vi skal fjerne til slut. Trykker på fortsæt. Så beder den mig om at gøre rensevæsken klar til mælkesystemet. Det foregår ved et tryk. Ned i beholderen her, ind til mælkeslangen, hvor jeg ganske enkelt flytter mælkeslangen over i rensevæsken. Den vil selv fylde vand op og blande med rensevæsken og køre op i systemet. Inden jeg trykker på fortsæt, vil jeg lige sige en ting. Der var også en rensebold, som jeg nævnte tidligere, til at rengøre kaffesystemet. De ligger heroppe. Og der er til 30 dage af gangen heroppe i, så det er ikke noget, vi skal tænke på dagligt. Men vi siger continue. Så er systemerne blevet gjort rent indvendigt, og i mellemtiden, mens programmerne har kørt, har jeg så sørget for, at maskinen er blevet gjort rent udvendigt. Så nu mangler vi bare det sidste, at få slangerne tilbage og få tømt de to beholdere. Den beder mig om at rengøre mælkeslangen med en ren, fugtig klud. Det har jeg her. Tager jeg op. Tør af. Og sætter tilbage i mælken. Og tager beholderen ud. Tryk på continue. Så beder den mig om at tømme grumsbeholderen, da der også er væske i den. Og de to vil jeg tømme nu. Så er beholderen rengjort, klar til at blive sat ind. Så er maskinen sådan set klar til brug igen. Det sidste jeg dog kan gøre, er lige at løfte og gør drypbakken ren her. Der ligger en masse rensevæske, og det gør sådan set, at drypbakken altid bliver vedligeholdt og rengjort. Så de sidste skumrester, den bruger jeg sådan set lige til resten her og drypbakken. Og lægger ned igen. Så enkelt er det. 2 minutter før, 2 minutter efter, resten klarer den selv.